sammen, velkommen til min første video, hvor vi skal lave what's in the glass. Så lad os bare komme i gang og få fyldt noget i glasset. Min kameramand finder lige noget at drikke til mig. Okay, så smager vi lige på den første ting her. Det smager sådan meget sådan, smager lidt af tis. Men jeg tror det er iste, for det har sådan en smag, og det smager af iste. Ja, det var rigtigt til ham. Ja, så går vi videre til næste ting, når jeg knipsede så noget i. Og så har vi jo fået noget i glasset her. Du får se hvad det er. Det ved jeg satme ikke hvad. Det smager meget stærkt. Jeg håber at man kan det til at drikke det her. Er det benzin? Det der er på at det her det er meget stærkt, men altså det må være. Jeg ved det ikke. Jeg har ikke noget gæt. Og det var simpelthen den her lime juice her. Ja, lidt udlæg. Ingen af de her drikkevarer her, de er reklame. Og nu skal vi videre til den næste drikkevare. Jeg håber ikke, den bliver lige så kom. Der er 5 drikkevarer i alt, og vi skal tage i gang med den tredje, har min kameramand lige sagt. Nu skal jeg til den tredje drik her. Jeg prøver lige at lugte den. Føj for satan, det stinker af æg. Jeg tror det er æggeblommen allerede nu. Den går fandme at blive. Er det, jeg har aldrig smagt det før. Puha. Er det fiskolie? Hvad er det? Du har 2 gæt mere. Er det soja? Nej. Nå. Er det rosésauce? Nej, det er æbleeddike. Til jer der ikke ved hvad æbleeddike er, så er det sådan her. Ja. Smagte ikke godt. Og så nu, så går vi videre til den 4. og den anden sidste drik. Han skal også vide, du skal ligesom også. Jeg kan stå. Nu skal vi til den 4. og den, og den anden sidste drink, eller drik. Lad os smage den. Smager vand med brus. Jeg har et gæt. Er det vand? Ja, det fik jeg at vide, det var rigtigt. Så nu skal vi hen til den sidste drik. Og lad os bare få den hen. Nu skal vi til den, den 5. og den sidste. Så lad os bare smage den. Det smager noget, jeg har smagt, men jeg kan ikke huske, hvad det er. Det smager prime eller sådan noget. Det smager sådan lidt af tandpasta. Jeg ved ikke hvad det er, jeg tror det er prime. Er det det? Du har 2 gæt. Jeg kan ikke huske hvad det hedder, men jeg har smagt det før. Er det saftevand med candyfloss i? Ja, det er det. Ja, det fik jeg at vide, det var rigtigt. Så jeg fik 3 ud af 5 rigtige. Ja. Nå, det var simpelthen alt det for den her video her. Vi ses. Hej hej.